Og velkommen til mine 5 minutter om ADHD og autisme. Og i dag har det overskriften inklusion. Og jeg vil bare dele mine tanker om inklusion. Og der er jo både for og imod, også i mit hoved. Det allerførste, jeg vil sige omkring inklusion, er, at det er en fantastisk god idé. Det er en fantastisk idé, at børn er sammen på kryds og tværs af, hvad deres udfordringer det kunne være. Det giver dem af medmenneskelighed, og at de her børn, som ellers ville blive sendt et sted hen, hvor der kun var ligestillet, det giver dem nogle fantastiske muligheder for at læne sig op af det normale område, som de skal færdes i resten af deres liv. Så grundtanken omkring inklusion er fantastisk. Men praksis i inklusion er virkelig ikke særlig fantastisk, som det fungerer nu. For der sidder en lærer til måske 25 elever, hvoraf måske 4 eller 5 elever har forskellige diagnoser. Hvordan skal den her lærer kunne overskue forskellen på, altså nå at lære alt omkring ADHD, alt omkring autisme, alt omkring OCD og angst, og så har vi måske også det der hyperaktive barn, som ellers ikke har nogen diagnose. Det er en fuldstændig umulig opgave at kunne sætte sig ind i de her mange forskelligheder, og deres behov. Man kan prøve at lægge en fælles linje og sige, at jeg gør min undervisning tydelig, og jeg gør den og sådan og sådan. Men for eksempel, jeg kender næsten ingen lærer, der er klædt på til at lære et barn med autisme sociale færdigheder. På den måde, som man skal have det, når man har autisme. I det tempo, man skal have det. Jeg kender ganske få lærere, som har rimelig godt indblik i, hvordan man løser konflikter med børn med ADHD. Men størstedelen ved en lille smule om ADHD, og en lille smule om autisme, og en lille smule om OCD, og så kommer der flere og flere diagnoser, som vi aldrig har hørt om. Jeg har ellers beskæftiget mig rigtig meget med diagnoser, men der kommer stadigvæk diagnoser, jeg aldrig har hørt om. Hvordan skal vi kunne det? Det kan vi ikke. Så hvis ikke der følger støttepersoner, viden og vidensdeling fra inklusionsvejledere med i massivt omfang, så er det rigtig hårdt arbejde for børnene, og det er det, jeg ser, når jeg kigger på skoler nu. Det er det rigtig hårdt arbejde for børnene. De her børn, de bliver fyldt med, hvorfor gjorde jeg ikke, og hvorfor grinede jeg ikke, da de andre grinede, hvorfor forstod jeg ikke vittigheden, og hvorfor blev jeg sur, når han siger, det bare var for sjov. De får et liv, der er fyldt med hvorfor. Eller en holdning, der hedder, jeg er lige glad med dem alle sammen, jeg behøver dem ikke. Og så er inklusionen mislykkes. Så vi får nogle børn, der er på vildt hårdt overarbejde. Fordi de bruger en dag på at tænke, hvornår griner man? Hvornår siger lærer noget for sjov? Hvor var det nu, vi skulle være henne lige om lidt? Og hvorfor forstod jeg ikke, at læreren sagde 4 instrukser? Hvorfor fik jeg kun fat i, det var den røde bog? De her børn sidder med en hverdag, der fortæller dem, du er lidt forkert. Du er ikke som de andre. Du er ikke som det, læreren forventer. Og du er ikke det, dine forældre forventer, måske ovenikøbet. Fordi din lærer ringer ofte hjem og siger, det går ikke så godt. Eller skriver, eller hvad man nu gør nu til dags. Så inklusionen kræver massiv indsats. Massiv vejledning til de her lærere. Hvis læreren er heldig, så er der kun et barn med autisme i den klasse. Og så er det til at håndgribe, eller så er det mere håndgribeligt, at sætte sig ind i det perspektiv, som barnet har med det autistiske sind. Men hvis der nu er 3 eller 4 diagnoser, er det næsten en umulig opgave. Jeg sad engang med en elev, som havde gået først i almindelig klasse, så blev mobbet ud af den, så gået i en anden almindelig klasse, så blev mobbet ud af den, og så kom han i specialklasse, og nu skulle han så vælge efterskole. Skulle det være, eller 10. klasse. Skulle det være 10. klasse, helt almindelig, ligesom alle de andre. Skulle det være en speciel efterskole, hvor det faglige desværre ikke blev vægtet særlig højt, men hvor til gengæld det sociale blev vægtet? Eller skulle det være en almindelig efterskole? Hvad skulle han vælge? Der sagde han til mig, fri mig fra det normale. Det er som at blive kastet ned på en planet, hvor de taler et andet sprog. Og hver eneste dag, så går du, så ved du bare, at du overskrider deres grænser, du træder på deres skikke, men du har ingen mulighed, for du forstår ikke sprog. Sådan beskrev han det at være inkluderet. Og han havde været inkluderet i 7 skoleår af sit liv. Vi fandt så en god løsning til, at han faktisk kan komme på en almindelig efterskole, som har et speciale med, at de har en vejleder sat på til 10 børn med forskellige diagnoser, som så bliver inkluderet sammen med de andre.
Det fungerede rigtig fint. Jeg vil godt lige lave reklame for Skovbo Efterskole her, hvis nogen skulle have den interesse. Men de gjorde det helt fantastisk. Og han var en del af fællesskabet, ligesom de andre. Men han havde nogle supervisor-timer, som rustede ham til, hvordan ugen blev. Og evaluerede ugen, da den var gået igen. Og den supervisor havde sproget, autistisk som jeg kalder det, og kunne tale med ham om de ting. Det var bare lige mine tanker omkring inklusion. Det kan være helt fantastisk, og det kan være helt forfærdeligt. Det vigtige er, at vi ser, hvordan vores børn har det. At vi hjælper dem til at forstå, at vi ser det. Vi ser, hvor svært det er. Hej for mig.